Oh, well, hello. Hello, you guys. Hello. Hej, venner. Ej, det er sygt lang tid siden, jeg har vlogget, føler jeg. Nå, men hej. Jeg skal lige faktisk lige børste tænder. Det skal jeg faktisk lige sådan lige der. Yes, kan jeg ikke stille? Jo, super. Min tandbørste er lige så rød, hvad jeg er. Jeg føler, at jeg allerede har fået langt hår igen. Jeg synes lige, at jeg sådan har klippet det kort. Nå, men i dag, der skal jeg... Hvad klokken? Hvad snakker ud? Jeg fortæller lige, hvad skal efter jeg lige har børstet mine tænder. Det er fredag den 21. april, og klokken er faktisk 8.06. Uha, bandit. Nej, det er fordi, at vi har sådan noget over i skolen, hvor sådan noget lidt brobygning-agtigt. Jeg ved ikke, hvorfor vi har det igen, for vi har haft brobygning, men det har vi i hvert fald igen på det der hedder Next på Nørrebro. Så der skal jeg selv tage ud i dag, og vi skulle først møde 10.09, altså 8.50, så jeg kan gå 8.11 for at være derude der. Så det er luksus. Men i dag, ud over det, vi skal faktisk bygge et bænk derude. Det er meget sjovt, og så var vi tidlig fri, så det er altid godt. Nå, men ellers, så skal jeg lige ind til byen, fordi at jeg lige skal mødes med Charlotte og Caroline. Og så skal vi op til noget, der hedder Copenhagen Fashion. Nej, jo, Copenhagen Fashion Lab. Og det vi skal derop, det er, at vi skal ligesom søge deres showroom. Jeg har været deroppe før, og showroom, det er sådan noget PR-bureau noget. Det kommer ikke til at se. Så er der noget presse noget der, og det glæder vi os til. Vi var også til noget i går, det fik jeg bare ikke lige... Jo, jeg viste på min Snapchat det der PR9 showroom, jeg lige viste på min story. Nå, og der var de lækreste macaroons, jeg elsker, seriøst. Hver gang man er ude sådan nogle steder, så er der sådan noget fucking lækkert. Nå, men det skal jeg så, og så skal jeg lige hjem, bade, og så skal jeg ud til Victoria. Jeg skal lige være sammen med hende, og så skal vi til fest i aften. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal følge mig den her dag. Det bliver sjovt, selvom jeg var fucking træt i morges, men så skal man bare tænke, at det bliver en god dag. Yes. Jeg sådan, jeg har fået den sidste dobbelthage. Skate bros! Oh my god, we got Louise Madsen. Louise, lav en dobbelt ollie. Louise, sidste gang. Du står fucking forkert! Nå, men prøv lige, du drejer bedre, hvis du gør det. Altså, du har med bedre kontrol over på. Utterly. Fuck den der Oliver off. Jesus, jeg kom op i luften, men jeg poppede ikke engang. Ja, altså ja, men den var skrald. Ja. Mine øjne er lige slidt i dag. Det er Angels mand. Er det? Er det? Hej YouTube. Nå, hvad så? Hej. Hola chicas. Hola chicas. Skal vi synge? Kan du respirar? Du kan ikke respirar. Vi skal i kantine nu, fordi vi skal have mad. Hvor er kantine? Åh, oh, min fod, den sover. Oh my god. Luca! Yeah. Du skal lige være med. Vlogger. Hej, vloggen! Woo! Han er en polsk havnelyder. Det er Luca. Hvad er det til? Er det til YouTube? Ja, det er til YouTube. Det er Ejes vlog. Jesus vlog. Ja, jeg er faktisk kendt mig lige for det. Hej, jeg er Bex, og det er min debut på hendes kanal. Du sparer også til nu. Ja, ja. Vil du ikke fortælle et eller andet? Ja, jeg kan. Det er helt nye. Han giver mig søm. Se, søm. Det er her. Han giver mig søm. hvor langt er I? Meget langt. Bliver det godt? Yeah. Jeg ved ikke, om du fokuserer. Færdig. Hey. Og så har jeg et der lange brager. Med det her. Fordi, hvad? Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan tage sømmen. Sej. Wow. Jeg vil lige hen til Luca. Hvad så, Luca? Vil du være med i vloggen? Ja. Hvad laver du? Du er i gang med en klods. Det kunne være ikke gode til. Hej. Vil du godt være med her? Med Louise's vlog. Vlogger hun? Ja. Er I noget langt? Så jeg har lavet færdig den her. Ja, det er et dokument. Nej, hvis det bliver en video, så sælger jeg den her for 20.000. Du kan kontakte mig, der gider at købe den der. Gå jo. Vej med det. Så er Louise lige i gang med saven. Den blev lidt skæv. Nej. Fuck ja, man. Ej, spræk. Her forleden, så kom der nogle Louise Mads. Luca Rottmus spurgte de, om jeg kendte hende. Jeg kunne høre dem sådan sidde og viske. Og så sagde de sådan... Og så sagde de sådan på samme tid. Kender du Louise Madsen? Og så var jeg sådan... Ja, det gør jeg. Jeg havde prøvet bare at løbe min vej. Jeg skulle vente på bussen. Fuck, det var jeg akavet, mand. Jeg er så utrolig grim på video, så jeg ved ikke, hvorfor jeg bidrager. Hej, vloggen! Hvad vil du gerne sige? Kan du finde ud af at vlogge? Ja, vi er nu. Hvad så? Hvordan går det? Der er lidt drama med, hvad man skal sige. Det er fordi, vi har taget deres totter af. Byggemand Louise. Ej, Vilas! Nå! Lad os gå, ellers kommer der og kaster sne på jer. Fuck, det lyder sådan en fiskerhat. Det er meget hyggeligt, det her. Der er bare totalt kaos herinde. Vlog? Ja, eller det gør jeg sådan så. Majas vlog.
var med i Louises vlog, bare lige hurtigt. Du skal bare sige en mærkelig ting om Louise. Hvad vil du gerne sige? Yo, what up, Louises vlog. Du skal sige en mærkelig ting om Louise. Louise, hun er mega mærkelig, fordi hun sidder altid i kassen, når vi skal arbejde. Nå, den der kasse der. Hvad vil du sige om Louise? Det ved du faktisk ikke. Hvad skal jeg sige, hvis du kan sige? Det er lidt svært for mig her, men Louise driller mig hver eneste dag. Og mig er blevet fat. Og jeg synes, I skal melde det til børneforstyrrelsen. Det er ikke rigtigt. Hvordan kan I save det der? Hej! Det er til Louises vlog. Vil du sige en mærkelig ting om Louise? Jeg vil sige, at hun har 8 forskellige grin. Ja, hun har så mange grin. Saver I det der? Esther, har du en mærkelig ting at sige om Louise til hendes vlog? Esther, det er underligt, du godt kan lide Bamse og Kylling. Til hendes vlog. Hvad er det, du laver? Jeg vlogger på Louise. Vil du sige noget mærkeligt om Louise? Vil du sige noget mærkeligt om Louise til hendes vlog? Louise går ikke rigtig rundt og laver noget lige nu. Hun går bare rundt og er landet. Vil du fortælle, hvad der du laver? Jeg skal bruge en kulde. Sømmeholderen William. Går det godt med din klods? Det er et dokument. Okay. Du kan sige noget underligt om Louise. Hun kan ikke leve en dag uden snaps og snap over 20 snaps. Hvad så, når du dem er på, så skal du have det. Katteklubbe. Du kan ikke leve en dag uden at komme med en smart kommentar. Læg saven på kilden, så skal jeg hele vejen. Ej, jeg har sagt har... en dag. Var du det var hyggeligt at snakke lidt med jer. Så. Hej venner, igen. Vi sidder i 5A, som I kan se, og vi er lige blevet fri for det der nåde. Hello! Ej, det var bare perfekt timing. Perfekt timing. Hello! Hej. Hej. Hej igen. Hej, hvad er det? Det var ikke min idé, jeg havde taget med. Vi er kommet til showroomet, som hedder Copenhagen Fashion Lab. Og som I kan se, så er der rigtig meget tøj og solbriller og alt muligt. Og det er jo sådan det, der er i sådan showroom her. Så vi har egentlig bare lige fået en rundvisning. Jeg så Simone. Simone Timer, hvis I kender hende. Og så ja. Jeg har lige Maja med. Fordi vi skal hygge bagefter. Det kunne bare være nice, hvis i stedet for de bliver lidt for dem her. Jeg synes, de der er fede. Synes du? Men det bliver de her, de bliver lidt for dem der. Ja, dem skal ikke de sorte. Det kunne være ret nice, men også de her, men også de her. De er alle sammen fede. Ja. Dem er færdige. Det er sådan noget, når du bruger disse to tags, printes dit billede automatisk. Begge tags bruges, og så kommer der et billede ud. Det skal vi da lige prøve, skal vi? Jo, ej, hvor sjovt. Ej, hvor godt. Jeg skal op på en dag. Vi har lige været show. Maja, hvad sagde jeg også for en goodie bag? Man får simpelthen, at man bliver sådan helt beæret af det. Strøget er lige herude. Jeg har sulten og en tunakado. Tunakado. Jamen, så er det dejligt, at Joe ligger lige der. Okay venner, vi laver en mini på shopping med mig, fordi jeg har valgt nogle rigtig fede outfit eller items herinde i H&M. Okay, jeg tror jeg har fundet det outfit, som jeg går med. Det er sådan en top, som er sådan ret klassisk, den der sådan lidt meget feminine top. Og så har jeg fundet nogle bukser, som seriøst er så flot. Det er sådan lidt lyserød tint. Og så elsker jeg, at den er sådan stram op i taljen, og sådan løs resten af vejen. Og så kan jeg godt lide, at det sådan er foldet op. Men det er fordi, alle de sådan bukser, som jeg finder, de er sådan altid sådan
meget store heroppe i taljen. Og så er de sådan vildt stramme ved lårene, og så går de kun sådan lidt ud, ligesom hernede, ikke? Og det synes jeg bare mega nede, for jeg kan godt lide, når det er stramt lidt op, og så sådan i taljen, og det sådan går sådan lidt sådan stort ned. Og de er mega behagelige her på. Vi måske lige snydt, for det var faktisk ret fejl. Vi går lige på strået. Ja, og hvad hedder det, jeg har fået købt det der outfit. Og jeg skal lige have mit glattejern. Fuck, nu var det her. Det var ikke, jeg fik ind på det der PR-bureau. Men jeg skal dernede nu, Maja. Skal du der, Maja? Ja. Nej. Jo. Nej. Hej, Peter. Ses. Ej, hallo, Maja, mit snørbånd. Jeg beder dig ikke engang om det. Det er bare for vloggen. Hun gør det bare for vloggen. Hun vil aldrig gøre det i virkeligheden. Det er så ja. Hej, hej. Hej venner, jeg er lige kommet hjem, og klokken den er 16:45, 5:15. Og jeg vil lige tage et bad, og så vender jeg tilbage. Og så kan I lige se sådan der, hvad jeg har fået inden fra showroomet af. Ja, hvilket outfit jeg skal på i morgen, og så skal jeg egentlig bare ind til Victoria. Så ja, jeg smutter lige i bad, og så ses vi. Okay guys, jeg har lige været i bad. Jeg ved ikke, om I kan se, hvilket outfit jeg har fået. Ja, det var det, jeg købte i højre med. 24. Okay, jeg kan lige stille jer her. Jeg synes, at vi skal kigge på, hvad jeg fik i dag. Jeg fik sådan en goodie bag med. Og det første, jeg fik sådan ud over det, det var den her glatte børste. Og så fik jeg den her fine taske. Og så Copenhagen Fashion Lab. Og fik jeg den her Make Your Impression. Det er sådan en gosh makeup bag med noget makeup noget i, kan jeg se. En ting, som jeg også virkelig har sådan været sådan, what? Det er den her Microneedle Therapy. Og det er sådan en, der fjerner akne. Og den er sådan rigtig, rigtig sjov. Det er sådan en her fætter. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den har sådan nogle små nåleagtige. Så fik jeg sådan to her. Og hvad er det? Okay, så jeg tror, det her det er sådan en face wash. Altså sådan en ansigtsvask. Hvad hedder sådan noget? Sådan til at rense ansigtet med vand, ikke? Og det her, det er så sådan en, jeg tror, det er sådan en creme. Eller et eller andet hydrating noget. Og så var der sådan nogle tre ting her. Men yes, jeg synes egentlig bare, at vi skal prøve det her glatte ting. Okay, jeg tror det er sådan her. Okay, det er mærkeligt, men jeg synes bare ikke, der sker noget. Den gør bare mit hår varmt. Det er sådan det. Det kan også godt være, at det er mig, der bruger den forkert. Nå guys, jeg vil smide hjem til Victoria nu. Hvis lige skal se mit outfit. Jeg var faktisk mangler for det. Okay, jeg har bare lige sat mit hår i en knold, og så har jeg den her på, som jeg købte ind i H&M. Og så har jeg den her jakke fra Chiquelle, som jeg fik på lang tid siden. Den her bag fra Moss Copenhagen, som bare er lille, og man kan lige have alle de vigtigste ting i. Og mine bukser her, som jeg også købte ind i H&M i dag, som bare sidder mega godt. Og så mine sko fra Bianco. De er faktisk vildt flotte med de her bukser. Jeg har faktisk været hos Victoria i lang tid, og jeg har gjort mig færdig. Ej, hvor er jeg grimt nu. Hej. Det er faktisk Victorias nye værelse. So fucking nice. Yes. Klokken er 9:20. Vi skal være der 22, ikke? Hvordan kommer vi derud, Vic? Lige før der kører. Nå, okay, lækkert. Okay, det er sindssygt at tænke på, hvor flot min hud er blevet. Det kan man se her. Lige her. Holy shit. Ja, man kan slet ikke se. Når man sidder her, så kan man slet ikke se. Man kan se, hvor nogle urenheder. Nå, tak. Hej. Så vi skulle på i dag, hva'?